klar? Jeg kan hele den her sang uden ad. Introduce Style XD. Jeg kan allerede stå. Den er ingen. White trash. Fuck yes, kom igen. I kan parlamentere, hvor smart det Ja, lad os nå noget herligt. Ja. Eller Jørgen, vil du ikke kalde white trash i din klasse? Vi tager musikken her på patienterne også. Vi tager musikken her på. Hvem er der kalder dig white trash? Det er fucking godt kammerater, mand. Fanden klog, vi er ikke engang på samme tid, ikke engang i samme bog. Du ligner faktisk Eminem lidt. Så pik i munden, skal du brænde af det noget. For du skal holde den der væk, mand. Hvorfor? Du er mega gangster. Hvad synes du er det vildeste? Hvis jeg lige har en second opinion, er han ikke den sejeste? Er han ikke den sejeste? Han er så sej. Prøv at se, Jørgensen, hun synes også, du er sej. Ligger i min helt køj kæp. Griner, hvor jeg burde ligge nede i en spændt trøj. Kæk høj. Men tænk far en ting, så er det ikke fedt spøjl. Gangster trash XD. Men helt tror jeg var ikke med de rammer. Ja, vi stopper her, Jørgensen.